skovhyttens tag. Skøn jomfruen udbryder. Elskede, elskede, hvor er du? Tællefar! Jeg tror, du gik det. Dig. Tag bukserne af. Ja, så prøver vi igen. Så mørk og stormfuld nat, regnen piskede i træerne. Langsomt stiger månen op. Skovhyttens vindue åbner sig på klem. Skøn jomfruen udbryder. Elskede, elskede, hvor er du? Og straks kommer ungersand springende. Her er jeg, her er jeg. Tæppefar. Det var også snart to publikummer igjen. Det var snart de to som er publikum. Resten er jo engasjert. Tæppefar. Og mørk, stormfuld nat, regnen piskede i træerne. Langsomt stiger månen op. Vinduet i hytten åbner sig langsomt på klem. Skøn jomfruen udbryder. Elskede, elskede, hvor Og er her du? kommer vores ungeseng springende. Her er jeg, her er jeg. Så kommer deres mor. Jamen børn, hvad laver I dog? Hvad laver I dog? Tæppefar. Og mørk, stormfuld nat, regnen piskede i træernes kroner. Langsomt stiger månen op. Vinduet åbner sig langsomt på klem. Skøn jomfruen udbryder. Elskede, elskede, hvor er du? Og ikke kommer undersengen springende. Her er jeg, her er jeg. Deres mor kommer pludselig løbende. Hvad laver I dog, børn? Hvad laver I dog? Og så siger det. Tillykke med Prøv lige, jeg har lige en lille ting. Det er, at nu har gæsterne jo bidraget med et kanon godt stykke til Karin og William. Og se, det koster jo nogle penge. Eller en anden form for betaling. Det jeg vil bede alle herrerne om nu, her i løbet af næste 10 minutter, er, der kommer en lille seddel rundt, hvorpå man skriver, hvilken klokkeslæt man vil danse med Karin. Så giver vi alle, selvom til Karin, så er det op til hende at gå ind og byde jer op, når det er jeres tur. Nej. Nej. Okay? Mor. Ja, så det gør vi. Nå, bliver jeg